Så det her. Det er nu stille. Ej. My Foot Club, hvor fint er det. Undskyld. Pækåbner. Der er så åbner i vores første pakke. Og hvad fint med det her for en skrald. Så jeg synes, den ligger det der. Og man kan også få sådan en All Rares pack. Sådan det kun på rare spillere som det her. Og ja, Timo, fordi jeg tror stadigvæk det er der. Jeg ved det ikke helt. Men ja. Så jeg vil få næste år en form. Og Robben. Jeg skal lige se, hvor mange penge på det. 159. Jeg tror, man får Robben med anden. Og det er Price Rangers. Utroligt. Også wow. Prøv lige at se Smartest mand. Hvad er det den på for? Så lækkert. Jeg skal se 170. Også 30 pæs mand. Det kalder jeg noget af en chat. Crouch. Jeg skal kigge på ham. Så skal vi lige på sport. Kan man se. Ja. Han har allerede en form. Så det er på sin game stats. Lang horsing. Lækkert. Man kan også se det her nu, hvis man godt vil købe ham jo. Nu kan se hans pris og hvor han er i det der. Så jeg vil i hvert fald helt klart anbefale Cast Row. Hvis I mangler en central offensiv med. Det kan godt være det defensiv, man kan godt sætte dem til offensiv. Der spiller han faktisk rigtig godt. Den her, prøv at se, man kan også se det der. Hvor langt ud man er i skills, det handler om. Hvor god man er. For 1 til sikkert 10. Så lige nu kan man se, han er 10, han er næsten 10 i alt. Men det er sindssygt. Man tager lige defending, der er sikkert 9. Ja, det er utroligt. Jeg synes, det er også med at have et tysk team. Kun her. Fedt, gør der. Fedt, nej, det er sådan. Så man kan også åbne til FIFA World Cup og FIFA 10 og alt muligt. Nu den her pakke åbner vi bare FIFA 5. Kan være at lave en anden video, hvor jeg spiller FIFA 14. Sådan. Jeg får bare sige. Og Lite smager, han er gået 22 på en gang. Så nu kan jeg gå ud. Utroligt. Danilo, det er også. Nu er det der, det er lidt irriterende. Det er fuldmængden, jeg skal plukke den ned. Jeg tror det nok for den her gang, og ja, husk at abonnere og like. Skriv kommentarer, om den her video. Så godt spille et nyt spil, ikke FIFA. Men noget lignende, det hedder Footweeze. Og man kan sådan åbne pakker, uden det koster penge. Men får man ikke ud af det. Man kan logge ind faktisk. Yes. Håber I ser den video.